Jo, vi har Karl på 12, han styrer hele spillet. Midten eller kanten, ingen kan tage spillet. Han løber, han kæmper, han spiller det smart. Når vi kalder på Karl, så leverer han med fart. Han er hjertet på holdet, vores nummer 12. Han deler afleveringer som en midtbanekonge selv. Så banen klart som et skakbræt i spil. Og når han ryger på kanten, ja, så kører han stil. Han er altid klar, ingen stopper ham nu. For midten afler kanten, han gør hvad han skulle. Han takler, han dribler, han laver et træk. Forsvaret står stille, mens han laver sit hack. Vi har Karl på 12, han styrer hele spillet. Midten eller kanten, ingen kan tage spillet. Han løber, han kæmper, han spiller det smart. Når vi kalder på Karl, så leverer han med fart. Fra første minut til det sidste fløjt. Karl er i zonen, han får hele holdet højt. Han spiller for holdet, han spiller for crew. Nummer 12 for evigt, ja det ved vi nu. Så når kampen er hård, og vi jagter et mål, er det Karl vi stoler på, han styrer det helt bro. Midt eller kant, han er klar til at slås. Nummer 12, vores helt king over os. Første minut til det sidste fløjt. Karl er i zonen, han får hele holdet højt. Han spiller for holdet, han spiller for crew. Nummer 12 for evigt, ja det ved vi nu. Så når kampen er hård, og vi jagter et mål, er det Karl vi stoler på, at styre det helt bro. Midt eller kant, han er klar til at slås. Nummer 12, vores helt king over os.